Og så har jeg fået besøg, fordi her på festivalen har vi jo en taler på hver eneste aften. Og vi har virkelig haft nogle stærke talere. Er det ikke rigtigt? Altså, virkelig. Helt vildt. Og i aften har vi så Michael. Og Michael, kan du løfte den her, eller hvad? Det... Om jeg kan løfte den? Kan du løfte den? Altså, skal jeg bare løfte den? Ja, altså bare... Ja. Nå, ej, det, han der også meget. Han der, ja. Ja, okay. Fedt. Ej, fedt, du er her. Og Michael, du skal jo faktisk fortælle os lidt om, sådan, hvordan Gud han møder os, og hvordan Gud han taler til os. Yes. Også bare sådan i vores hverdag. Yes. Fordi han kan nemlig tale både sådan virkelig, virkelig stille. Hej, det er Michael! Hej. Wow. Okay, det... Dejligt at se dig. Det er virkelig højt, det der. Ja. Jeg skal lige spørge, hvad laver du til hverdag? Okay. Wow. Jamen, det vil jeg da gerne fortælle dig, hvis du stopper med at snakke den der. Til daglig så er jeg præst i Vejle, i noget, der hedder Revel. Ja. Og når jeg ikke laver det, så har jeg også et andet job. Jeg er nemlig også lærer på en højskole, der hedder Børkop Højskole. Ja. Ja. Okay, jamen, så vil jeg også gerne. Og så... Nej, jeg har spjernet den. Undskyld, det var en joke, okay? Nej, okay. Kan jeg godt fornemme det? Men jeg vil faktisk også gerne lige stille et spørgsmål, undskyld, fordi det er kun dig, der skal stille jeg blev spørgsmål. Helt... Fordi så mit spørgsmål til dig, det er, og nu tager jeg det lidt mere stille og roligt her, fordi det er jo, at... Altså, hvad er faktisk din årfestivalhistorie? Min årfestivalhistorie? Ja. Jamen altså, første gang jeg var med, det var, jeg gik i 9. og var på efterskole, og det var crazy. Det var dengang, man stadig måtte alt muligt, man ikke må nu, og sådan noget. Jeg skal ikke sige, hvad det er. Okay, det skal vi ikke ud. Men det starter med V og slutter på anden pibe. Ja. Ja. Okay. Ja, det er mange år siden. Ja. Ja, det er mange år siden. Mange år siden. Fedt. Og så er du kommet her siden, eller hvad? Ja, altså, sådan en gang imellem. Ja. Altså, du har jo faktisk også talt på Årfestival før. Det er rigtigt, og du har præsenteret mig før. Det er rigtigt? Ja, det er simpelthen. Rigtigt. Ja. Altså, hvor mange gange har du talt på Årfestival? Har du styr på det? Det har man. Man glemmer det ikke sådan lige, eller sådan. Nej. Jeg tror, det er tredje gang. Ja. Er det her det største antal mennesker, du har skulle tale på? Altså, det er lidt svært at vurdere, fordi det er meget mørkt. Men det tror jeg. Det er rigtigt. Ja. Vi kan faktisk ikke se jer. Hej til jer to, der sidder derude. Ja. Jeg kan se i skyggen af nogen ude, altså der, hvor det er lyst, men ikke rigtigt herinde. Nej. Nå, men så er det så min tur. Okay. Ja. Tak. Ja. Hvordan er det at være far? Fabelagtigt. Ja. Jeg har været far i et år snart. Ja. Ja, om 2 uger har jeg været far i et år. Ja. Tillykke med det. Godt start. Og glæde jer og sådan noget. Ja. Vi glæder os. Ja. Men det er jeg glad for at høre. Jamen, fordi jeg kan jo... Ja. Nej, ja. Så det er sådan det. Tak. Tak for, fordi du siger det. Det er jeg glad for. Ja. Det bliver også frygteligt. Ja. Nå. Godt at vide. Nå. Jeg synes, vi skal komme til sagen, fordi vi glæder os bare helt vildt til at høre, hvad du gerne vil dele med os. Jeg vil gerne lige have lov til at bede for dig først. Tak. Vi beder sammen. Kære far, tak fordi, at Michael han er i aften. Og far, tak fordi, at du også er her. Tak fordi, at du har sagt, at når vi er forsamlet i dit navn, så vil du bare være der. Så vil du bare være til stede, så vil du bare tale til os. Så vil du rumme os med alle de følelser og sorger og glæder, som vi sidder med. Far, jeg beder dig bare om du må tale igennem Michael, om du må lade ordene bare komme nemt til ham i dag, far. At han må mærke, at du virkelig bare bærer ham. Ja. I dit navn. Amen. Amen. Tak skal I have, tror jeg nok. Godt. Jeg vil have sagt, det er dejligt at se jer, men som sagt, jeg kan egentlig ikke rigtig se jer. Men det er dejligt at være sammen med jer, det har jeg glædet mig helt vildt meget til. Og det er jo svært for mig sådan at gætte, hvad I kommer herind med. Hvad er det, der er jeres sådan, take på i aften? Det kan jo være,
at du sidder her og lige har opdaget, at hende, du har været vild med de sidste 2 måneder, hun også er vild med dig. Det kan jo være. Det kan også godt være, at hende, du har været vild med de sidste 2 måneder, lige har sagt, at hun ikke er vild med dig. Det kan også være. Ej, det skal da ikke klappes af. Det er frygteligt. Det kan også være, at du sidder her, fordi en af dine mega weird venner har sagt, det bliver fedt. Kom med. Og så har de taget dig med. Og så sidder du bare allerede nu og tænker, oh my, jeg sidder midt på en række, og jeg aner ikke, hvordan jeg kommer ud herfra. Det kan også være, det er dig. Det kan også være, at du har siddet her trofast til hver eneste møde indtil videre, og bare har fået lov til at suge af alt, hvad der er foregået her på scenen, og har den her oplevelse af, at wow, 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 jeg vidste ikke, at Gud kunne være så nærværende, som han er lige nu. Det er en fantastisk oplevelse. Det kan også være, det er dig. Jeg ved det ikke. Og grunden til, at jeg starter her, det er egentlig bare, fordi jeg vil sige, at lige meget, hvordan I kommer herind, så er jeg egentlig godt klar over, at det kommer til at have enormt meget effekt på det, som I kommer til at høre mig sige lige om lidt. Så det kan være, at hvis I er op at køre, at I tolker det, jeg siger, positivt, og siger, det var egentlig også okay, eller sådan. Det fik jeg da et eller andet ud af. Men det kan også være, at hvis du har en virkelig dårlig dag, at du bare har lyst til at projektere det videre. Og jeg synes næsten, jeg kan høre lovsangsbandet spille falsk så dårligt om en dag. Eller sådan, I ved, et eller andet den stil, ikke? Så det kan jo godt være, det kommer til at have effekt på dig, hvordan du har det. Og du vil bare gerne starte med at anerkende. Og så kunne jeg godt tænke mig at sige det her til dig. Min erfaring er, at Gud, han ikke altid lever op til mine forventninger. Forventning om, at jeg får nogle gode følelser. Forventningen om, at der er en vis grad succes i mit liv. Det kan godt være, at Gud han ikke lever op til dine forventninger. Altid. Og det gør han ikke. Men Gud, han lever altid op til sit ord. Det kan godt være, at Gud han ikke altid lever op til dine forventninger, men han lever altid op til sit ord. Og det er derfor, at jeg skal tale for jer de næste minutter. Fordi at vi skal dykke ned i lige præcis det. Vi skal dykke ned i hans ord. Vi skal dykke ned i det, som nogle af os har den oplevelse af, at vi må elske, for det har sat vores sjæl i brand. Vi kunne slet ikke eksistere uden den brand i vores indre. Og hvis du ikke kender den brand, hvis du ikke har oplevet det, hvis du ikke kender til den kærlighed, som strømmer fra Jesus, så vil jeg bare anbefale dig at åbne dit hjerte i aften og høre, hvad det er, jeg har at sige. For jeg tror, Gud han har noget, han gerne vil sige til dig, og jeg håber på, at han vil sige det gennem mig, gennem lovsangen, gennem koncerter osv. For det ord, vi skal være sammen om i dag, det er et ord, som fortæller dig, at du er villet. Det er et ord, der fortæller dig, at du er elsket. Det er et ord, der fortæller dig, at verdens magter, alt det onde, er dømt. Og det er et ord, som fortæller dig, at verden en dag bliver helt ny. Helt som den skal være. Det er et ord, som fortæller dig, at der er en løsning på din skam. At der er en plan for dit liv. At der er en, som tænker store tanker om din fremtid. Det er et ord, der fortæller os, vi har et håb. Vi har frihed. Vi har fred. Og vi har frelse. Det er det ord, vi skal være sammen om i dag. Så jeg har ikke lyst til at høre, hvad jeg har at læse fra bogen her. Bibelen. Vi er i første kongebog. Og det lyder sådan her. Da lød Herrens ord til ham. Ham, det er en fyr, der hedder Elias. Hvad vil du have, Elias? Han svarede. Jeg brænder af nidkærhed for Herren, herskers Gud. For israelitterne har svigtet din pagt. Dine aldre har de revet ned, og dine profeter har de dræbt med svær. Jeg er den eneste, der er tilbage, og mig stræber de efter livet. Der lød det.
Gå ud og still dig på bjerget for Herrens ansigt, så vil Herren gå forbi. Forud for Herren kom en voldsom og kraftig storm, der splindrede bjerge og knuste klipper, men Herren var ikke i stormen. Efter stormen kom et jordskælv, men Herren var ikke i jordskælvet. Efter jordskælvet kom en ild, men Herren var ikke i ilden. Efter ilden lød der en sagte susen. Da Elias hørte det, tilhyllede han sit ansigt med kappen, gik ud og stillede sig i hulens åbning. Der lød der en stemme. Hvad vil du her, Elias? Amen. Jeg kunne godt tænke mig at begynde med at fortælle jer en historie. Det er en historie fra dengang, jeg gik på efterskole, så den er ved at være et par år gammel. Men I får den alligevel, fordi jeg håber på, at den kan et eller andet. Jeg gik på en efterskole, som ikke skal benævnes her, for ikke at trække halvdelen af teltet ud. Så jeg gik på en efterskole og var rigtig glad for det. Og jeg gik der i 9. og ville enormt gerne have lov til også at gå der i 10. Men på det her tidspunkt, så var det ikke en mulighed. Mine forældre ville gerne være med og sådan noget, men skolen havde ikke plads til mig. Så jeg blev lukket ind i 9., men de havde ikke plads til at lukke mig ind i 10. Og det havde ingenting med opførelse at gøre, har jeg bare lige brug for lige hurtigt at sige. Det kunne det have haft, hvis jeg var blevet opdaget, men det blev jeg ikke. Så det havde ikke noget med opførelse at gøre. Okay. Men altså, jeg går og håber på og længes efter at få lov til at gå der et år mere. Og det var virkelig rough. Det var virkelig hårdt. Det var virkelig svært. Fordi jeg havde den her oplevelse af, at Gud, han hyggede sig med, at jeg ikke skulle være der. Jeg havde den her oplevelse af, at Gud, han tænkte, så kan han lære det. Så kan han lære det. Han skal ikke have alt for meget af det, han beder om. Han skal ikke have alt for meget af det, han peger på. Han skal ikke sådan, så jeg gider ikke at give ham det. Det var min oplevelse af Gud. Og det er ikke en særlig fed oplevelse at have Gud, det vil jeg gerne indrømme. Og derfor så blev jeg også enig med mig selv om, efter at have strugglet med det her i noget tid, så blev jeg enig med mig selv om, at jeg gad i hvert fald ikke at være kristen mere. Ja, det blev jeg enig med mig selv om. Det er en aften, så blev jeg enig med mig selv om, at nu kunne det være nok. Og det er jo egentlig ikke, fordi jeg tvivlede ikke på, at Gud eksisterede. Det tvivlede på andre tidspunkter, men ikke på det tidspunkt. Jeg var helt overbevist om, at Gud han var der. Men jeg er også helt overbevist om, at Gud han var mega ond, og at han bare var sådan en sadist, der nød at se mig lide, eller sådan. Og sådan en Gud havde jeg ikke lyst til at tro på. Så jeg besluttede mig for, at nu skulle det være nok. Ikke mere. Jeg gider ikke at være kristen mere. Så skulle jeg til at sove. Og så lå jeg i min seng, og så blev jeg bange for at dø. Fordi hvad skete der, hvis jeg døde nu, når jeg havde sagt nej? Og, sådan, og så battlede jeg lidt med det. Faldt der i søvn på et tidspunkt. Det her, det fortsætter en uges tid. Og jeg ved ikke, om I kan forestille jer, hvor dybt frustrerende det er at være på en skole, hvor at man har morgenandagt og aftenandagt og kristendomsting hele tiden. Og man har det bare sådan, stop med at snakke om det. Jeg gider ikke høre på det. Stop! Eller sådan, ikke? Og det var min oplevelse. En uge. Og så er der lovsangsaften om fredagen. Og altså, ja, nu må jeg have mig undskyld, ikke? Men jeg havde simpelthen lyst til at brække mig over at sidde og synge kærlighedssangen til sådan en kæmpe klaphat, som jeg mente Gud var på det tidspunkt. Det havde jeg simpelthen. Jeg var så gal. Og jeg sad bare nede i mit hjørne, med korslagte arme, og så var skumlet. Sådan skumler jeg ikke i virkeligheden. Men det virker godt, tror jeg. Jeg ved ikke. Jeg sad skumlet, og jeg var mega gal på Gud. Og vi synger alle de her sange om, at Jesus, han er dejlig, og han er herlig, og han er god, og alt det her. Og jeg er bare sådan, stop! Stop! Det er ikke min oplevelse. Og så alligevel så får jeg den her oplevelse af, at Gud han begynder at prikke til mig. Altså, har I nogensinde siddet ved siden af, lad være med at begynde nu, fordi det bliver træls resten af aftenen, ikke? Har I nogensinde siddet ved siden af en af dem, der sådan, ikke? Og man så, stop, stop, ikke? Og det var min oplevelse, ikke? At Gud han bare begynder sådan, og jeg var sådan, stop Gud, eller sådan. Og det sagde jeg ikke højt, fordi det havde været pinligt. Men
Men jeg sidder der og har den oplevelse, at Gud han prikker til mig. Og på et tidspunkt, så gør jeg det mest maskuline, jeg overhovedet kan komme i tanke om. Jeg bryder grædende sammen. Og der er en af mine kammerater, der opdager mig. Opdager, at jeg sidder og græder. Det er det min stolteste øjeblikke. Og så kigger han mig dybt i øjnene, og så siger han, skal vi ikke lige gå ud? Jo, lad os gå ud. Så gik vi ud, og da vi var kommet ud, så har vi en lang snak. Og vi blev enige om, at jeg skal være kristen igen. Ja, det er jo nok det bedste. Eller sådan, ikke? Så jeg havde en klog ven, eller sådan, jeg ved ikke lige. Efter noget tid, så kommer problemet. Jeg ved ikke, om nogen af jer har stået i det her problem. Det kan være, at der er nogen af jer, der står i problemet lige præcis i den her weekend. Jeg har stødt på problemet andre steder også. Problemet bliver, hvordan? Altså, hvordan bliver jeg kristen igen? Det ved jeg simpelthen ikke lige. Og min kammerat, han er sådan, det tror jeg har en løsning på, Michael. Vi skal have fundet en flod. Nej, det sagde han ikke. Han sagde i stedet for, Michael, jeg synes, at vi skal gå ud et øde sted, hvor der ikke lige er andre. Og så synes jeg bare, du skal råbe til Gud, at du gerne vil være sammen med ham igen. Og nu havde jeg jo allerede brudt grædende sammen tidligere på aftenen, så nu når at alt mit sådan selvværd lå, eller sådan, hvad hedder det, alt det der, jeg styrer mig selv af på, ikke? Når nu alligevel det lå og klaskede ned med nogle tårer et eller andet sted inde i en fordragssal, så kunne det jo være ligegyldigt, ikke? Så lad os bare gøre det. Jeg gik med, og så råber jeg til Gud. Jeg står derude og råber til Gud, jeg råber far. Og i det, jeg råber far, så kommer der et stort lysglimt på himlen. Og jeg græder for anden gang den aften. Ja. Det var en vanvittig oplevelse. Det var en vanvittig oplevelse. En af de største oplevelser, jeg har haft med at møde Gud. Og så kan man godt sige, okay, ej, fed historie, Michael. Rub it in. Det har jeg ikke fået lov til at opleve. Det var ikke særlig nice. Nå. Men jeg har faktisk lyst til at fortælle jer, hvad der skete bagefter. Fordi det, tror jeg, kaster os virkelig godt ind i den tekst, som jeg lige har læst højt for jer lige før. For det, der skete bagefter, det var, at jeg var høj. Altså, jeg var totalt oppe at flyve. Og jeg ved ikke, om I kan fornemme det på mig, men det så noget ud i stil af... Eller sådan, ikke? Og jeg var helt oppe at køre, og jeg havde virkelig den her oplevelse af, wow, Gud, han vil mig alligevel. Og jeg flyver ind på skolen, og så møder jeg en af mine andre kammerater. Og ved I hvad så? Så kom vi op og skændes. Og jeg kan stadigvæk til den her dag ikke finde ud af, hvad det var, der skete. Og det er jo sikkert min skyld. Altså, det er der ingen tvivl om, vel? Men altså, vi kom op og skændes. Og det var sådan, what? Eller sådan, ikke? Og oplevelsen var, at jeg havde været nede i det her sorte, dybe, mørke hul. Og så havde Gud løftet mig op af hullet. Og så var der en, der havde cirkelsparket mig lige i maven. Og så bare faldet lige ned i hullet igen. Og det er ligesom om, at når man troede med mig ud af hullet, og falder ned i hullet igen, så er det ligesom om, at hullet er værre. Det er ligesom om, det bliver dybere, mørkere, grimmere. Og det var oplevelsen. Det var oplevelsen, jeg havde. Så lå jeg bare dernede. Og jeg besluttede mig for det eneste rationelle. Nemlig, at jeg må hellere gå op til pigerne, så jeg kan blive smidt hjem. Ja. Min volontør, han fanger mig på vejen. Det var efter godnat. Så det var heldigt. Jeg blev ikke smidt hjem. Jeg tror, at den her oplevelse, den minder ret meget om Elias' oplevelse. Bare at Elias' kan ganges med, det ved jeg ikke, 100 eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvor godt I kender historien om Elias, men nu får I den lige. Elias, han er en dude, der er fuldtidsprofet. Det var ikke et sindssygt fedt job, det var det ikke. Det var sådan noget med at tåle en hel del hån, og så ellers bare gøre alt, hvad Gud han sagde på et hvert tidspunkt, Gud han sagde det på. Og det lyder jo egentlig meget fedt, og det har det jo også været. Men det har også været ekstremt hårdt og ekstremt svært.
Men det er det, som Elias han laver. Og det Elias han får at vide, tre år tidligere end den historie, jeg lige har læst, det er, at du skal gå hen til kongen, altså ham, der har al magt i dit land, og så skal du sige til ham, at der falder ikke regn de næste tre år, fordi du ikke tror på mig. Nå, okay, så gør jeg det. Så har han gået op til kongen, og så har han sagt det til kong Akab og hans kone Jezabel. Det er det ondeste pigenavn, jeg kan komme i tanke om overhovedet. Undskyld, hvis der er nogen, der hedder det. Der er jo det, der faktisk odds for. Nå, okay, men altså, hvor med alting er, så er oplevelsen, at det skal han sige til dem. Og der falder ikke regn i tre år. Og Elias bliver nødt til at gemme sig, fordi de prøver at slå ham ihjel, og det er skrækkeligt at være ham. Og han får lov til at opleve, at Gud går med ham. Og det er egentlig fedt nok, men det har også været super pressende, super hårdt. Og så på et tidspunkt, så er der gået tre år, og Elias, han får samlet dem, der tror på den anden Gud. Baal hedder den anden Gud. Og så ham selv op på et bjerg, der hedder Karmel. Og så skal de have en styrkeprøve for at se, hvis Gud der er sejest. Som man jo gør. Og mens de står deroppe og har den her styrkeprøve, så beslutter de sig for, at måden vi gør det på, det er en klassiker. Prøv det derhjemme. De laver to aldre, et ved trommerne og et ved klaveret. Og så putter de noget brænde på, et dyr på, der skal ofres, et dødt, ellers så ville det løbe af igen. Men, og så skulle de bede til deres Gud, og så den, der bad, og som og fik der til at gå ild i det, uden at bruge tændstikker eller lighter eller andet, de havde så vundet. Ja, jeg anbefaler, at man går udenfor, hvis man vil prøve det derhjemme. Men det, der sker, det er, at Baal, profeterne, de er fuldstændig miserabelt fejler. Og Elias, han går op og beder til Gud, og Gud, han sender ild ned fra himlen. Og der går ild i det her bål. Og prøv lige at forestille dig, hvad det der var Elias. Ikke? Altså, jeg vil have så meget lyst til bare at skrige af min lungers fulde kraft. Told you so! Boom! Eller sådan, ikke? Og så bare mic drop den vej, og så bare skride, ikke? Og jeg tror seriøst, at Elias han har haft det sådan, ikke? Fordi bagefter står der, at han tog en løbetur på plus 40 kilometer. Bare for sjov. Ja. Sammen med en hest. Ja. Okay, men i hvert fald så... jeg ved ikke, hvis jeg var Elias, så havde jeg forestillet mig noget lignende det her. Jeg havde forestillet mig, at der ville komme sådan en folkelig opstand. Et eller andet med nogen, der lavede nogle banner med nogle skilte, hvor der stod noget i stil med, vi vil have Jesus tilbage, vi vil have Jesus tilbage, eller sådan et eller andet i den stil. Jeg havde forestillet mig, at der ville komme sådan en, ja, vi tror på Gud igen, halleluja, et eller andet, ikke? At folk ville bryde ud i spontan lovsang, at folk ville falde på knæ og sige, ej, det er mig, jeg har syndet, det er ikke godt, og alt sådan nogle ting, ikke? Og Elias, altså jeg tror, Elias har tænkt, nu klapper den, nu bliver det godt, ikke? Og ved I, hvad der sker? Kyse, ingenting, nada. Folk er pivligeglade. Det er bare sådan, hvad skal vi til aftensmad? Eller sådan. Og så går de hjem, og så er de ligeglade med alt det, Elias lige har gjort. Ligeglade med de sidste tre år. Hvad skal vi til aftensmad? Vi har ikke mere tilbage, det har ikke regnet. Men, og oven i det, så sender dronning Jezabel, hun sender en besked til Elias og siger, jeg slår dig ihjel. Og det kommer til at ske inden for det næste døgn. Okay. Så fed onsdag, eller hvad man siger. Jeg tror, at Elias har haft det på samme måde. Han har været i et mørke og været super presset. Og på et tidspunkt, så får han den her oplevelse af, wow, jeg tror, jeg kan klatre op ad det her hul. Jeg tror, Gud han åbner en vej for mig. Han flytter noget. Han viser mig lige præcis der, hvor jeg skal hen. Og så kommer jeg op af hullet. Og så lige det, han er kommet op af hullet, så tror jeg bare, han har haft den der følelse af et cirkelspark lige i lysken. Og så tror jeg bare, han er faldet bagover ned i sit mørke. Og så har han bare tænkt, nej, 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 nej. Det bliver aldrig bedre. Det bliver aldrig bedre.
Jeg har lyst til at komme med nogle pointer i forhold til den her tekst, som jeg synes er bare mega vigtig. Det første, jeg gerne vil sige, det er, at Elias, han ligger sig til at dø. Fordi hvis det ikke kan blive bedre, så ved jeg ikke, hvad jeg vil. Og jeg har overvejet meget med mig selv, om jeg skulle fortælle den del af historien. Fordi al statistik siger, at der sidder nogen her i aften, som har overvejet det på et tidspunkt i deres liv. Og måske sidder der endda også nogen, som overvejer det lige nu. Overvejer, om det her liv er værd at leve. Og hør godt efter. Ja, det er det. Ja, det er det. Og hvis du har svært ved at se det lige nu, så er der åben i en hel masse samtale tilbud lige herude. Gå ud og find nogle mennesker. Snak med nogle mennesker. Bliv mødt af nogle mennesker. For det har du brug for. Det kan godt være meget svært at dele sådan noget, men det skal du gøre. Hvad gør Gud ved Elias, da Elias ligger der under en busk og ikke har lyst til at leve mere? Det Gud han gør, det er, at Gud han sender en engel. Og så kan man jo prøve at gætte, hvad gør englen? Og det kunne være, at englen startede med at sige, frygt ikke. Fordi det gør engle tit. Men det gør den her engel faktisk ikke. Det kunne også være, at englen kom og sagde, prøv her Elias, jeg ved godt, det ser sort ud, men jeg kommer med gode nyheder. Nu bliver det godt igen. Men det gør englen heller ikke. Nogle af jer ville måske også kunne forestille jer en engel, som var sådan lidt, ej, tag dig sammen, Elias. Rejs dig op, ikke? Så. Videre. Ikke? Men det gør englen faktisk heller ikke. Han siger ikke engang, har du lyst til at tale om det? Englen i stedet for siger til Elias, jeg har lavet mad til dig. Spis og sov. Og spis og sov. Og som dreng, hvis kærlighedssprog er mad. Halleluja. Nej, okay. Men prøv lige at høre her. Det her er psykologi 101. Hvis du har det svært, så sørg for at få sovet og sørg for at få spist. Det er virkelig godt. Og så tager englen ham med på en rejse. Og det er der, vores historie begynder. Den begynder der, hvor at Elias, mega nede over det hele, med maven fuld, bliver stillet foran Gud. Og får lov til at møde Gud sådan helt ægte. Og prøv at høre her, den oplevelse med Gud bliver vigtigere og mere definerende for Elias, end da der falder ild ned fra himlen. Prøv lige at overveje det. Altså nogle gange så leder vi efter de store mirakler. Vi leder efter at få lov til at se, at der sker et eller andet, at der er nogen syge, der bliver raske, eller at vi hører om møder, som egentlig gik over tiden, men de holdt tiden alligevel, det er i hvert fald det, vi beder til i aften. At der sker forskellige ting, som wow, Gud er stor. Vi håber på brag og lys på himlen. Men det, der i sandhed kommer til at ændre dit hjerte, det er en sagte susen. Det er det, vi skal lære af teksten i dag. At Gud, han kommer og møder dig helt stille og roligt. Uden en masse, her kommer jeg, og se det her mirakel. Men bare, hej, jeg kunne vildt godt tænke mig at snakke med dig. Jeg kunne vildt godt tænke mig at være tæt på dig. Jeg kunne vildt godt tænke mig nærvær med dig. Fordi Gud, han lover dig ikke store oplevelser. Selvom jeg håber på, at du får en masse store oplevelser med Jesus. Det tror jeg da. Han lover dig heller ikke hæder. Og han lover dig heller ikke ære. Han lover dig faktisk ikke engang venner. Han lover dig ikke en god karriere. Eller, som mange af os tror jeg er meget i kontakt med lige i øjeblikket, han lover os ikke engang fred i forhold til krig og sådan noget. Så hvad er det, han lover? Hvad kan vi bruge ham til?
Han lover dig nærvær. Han lover dig nærvær. Han lover dig, at han vil gå med dig hver eneste dag i dit liv. At hver eneste sekund, hver eneste minut, hver eneste sted, du går hen i den her verden, om du så finder et rumraket og tager ud i universet, så skal Gud nok gå med dig. Det er det, han lover. Han lover tilgivelse for synd. Han lover, at en dag vil han gøre alting nyt. Måske er der nogen, der er taget på Årfestival, og nu skal jeg til slut det her. Men måske er der nogen, der er taget på Årfestival, fordi de håber på, at det vil booste jeres trosliv. At I på Årfestival må få lov til at føle det der med, at Gud lige pludselig kommer midt under en lovsangsaften, fjerner benene under jer, og I falder ned i nåden, og I får lov til at opleve, hvordan I bader i det. Og ved I hvad? Jeg har bedt for i løbet af de sidste mange uger, at du må få lov til at opleve lige præcis det, lige præcis her. At Gud må få lov til at tale til dig på en sådan måde, at du græder, og du mister al din maskulinitet. Det har jeg bedt for. Det har jeg bedt for. Men samtidig så har jeg bedt noget endnu mere, og endnu mere, det ligger mig endnu mere på sinde. Og det er, at du går ud herfra, væk fra Årfestival, ikke nu, men du går, når det er tid, går væk her fra Årfestival, og hver eneste dag vender dit øre mod Gud og siger, Gud, hvad vil du hviske til mig? Hvad vil du sige til mig i dag? Prøv lige igen at minde mig om, at du er tæt på. Prøv lige igen at minde mig om, at du har tilgivet mig. Prøv lige igen at minde mig om, at jeg har brug for dig. Prøv lige igen at minde mig om, at du har gjort alting nyt. Prøv lige igen at minde mig om, at din nåde er mig nok. Fordi at din kraft, den kommer i magtesløshed. Prøv mind mig om det, Gud. Mind mig om det viske i mit øre. For kristendom er ikke store oplevelser, selvom der forhåbentlig er mange af dem. Kristendommen er fællesskab med Gud. Og hvis det er dig i aften, der har lyst til at være med i det fællesskab, så gå ud og mød nogle af dem, der sidder derude, og lad dem hjælpe dig med at lægge dit liv over i Guds hænder. Jeg lover ikke, at de ikke beder dig om at råbe, men der er en stor sandsynlighed for, at de ikke beder dig om det. Skal vi ikke bede sammen? Himmelske Far, vi beder dig om, at du vil komme med dit nærvær. Kom med din hellige ånd. Far, når vi ser på himlen, så danser skyerne til din ånde. Og tiden den triller afsted, men den er altid i din hånd. Vi vil så gerne kunne forstå det, som intet menneske på den her jord kan fatte, Gud. Vi vil så gerne kunne forstå, hvem du er. For dine veje, Gud, er større, dine tanker er vildere. Og din kærlighed, den vælter ned over os. Som en flod af blod, som renser. Det giver ikke nogen mening. Men det er noget. Og du er med os hver dag. Det er korsets gåde. Amen.